aften. Velkommen til Snivuniverset. I dag er vi taget ud for at filme lidt noget andet. Jeg har inviteret en stor gruppe af snerydningsholdet og saltholdet ind til en burger her hos GoGo Burger i Søborg, gamle TV-by. Det er bare en stille, rolig, hyggelig aften, og I kan se... Er den færdig nu? Ja, okay. Så kan I lige se lidt, hvordan det foregår her, møde nogle af gutterne her, og se lidt maskiner, der også kommer lidt med ind på pladsen her. Så det er en stille, rolig, hyggelig video. Så kan vi lige tage en afrunding, når vi har fået set lidt, hvad der foregår. Tak her. Fik du det med? Ja, vi skal jo sådan noget, der sælger. Så nåede vi til vejs ende i denne dags afsnit af Snivuniverset. Det er jo nu anden gang, vi er ude at filme her, når det er dejligt koldt. I så jo mange af gutterne her. Det er jo saltholdet derinde her. Vi har en dejlig frostvejr foran os. Vi har fugt over det hele. Dejlige våde veje. Giver en saltning. Nu fik vi en ordentlig omgang burger. Gøkkerne er ved at lægge sammen, hvad jeg har snollet for. Det er jo, uanset hvad regningen bliver på, så er det en billig kom sammen, hvor der lige kan få lavet lidt sammenhold blandt gutterne, der kører ud i praksis. Så nogle spørgsmål til det, jeg render og laver, smid dem her i kommentarfeltet. Tager jeg gerne dialog eller uddybning. I må have det godt, til vi ses igen.